Og til sidst var der også en sygeplejerske, der sagde, altså hvis alle andre kan overtage alle mine opgaver, hvad så det særlige, jeg kan? Det startede med en undren og tanken, nogen burde gøre noget. Sygeplejerske, lektor og Ph.D. Lisbeth Aasgaard Falk havde undervist et hold sygeplejersker, fysio- og ergoterapeuter på et sundhedsfagligt diplommodul med fokus på tværfaglig koordinering i kommunerne. Fælles for faggrupperne var, at de alle så potentiale i det tværfaglige, men de havde også bekymringer, og flere følte sig endda utilstrækkelige. Det blev til forskningsprojektet Tværfaglighed og faglighed i hjemmeplejen. Hovedfokus er på, hvilke udfordringer og fordele der er for især sygeplejerskerne i de tværfaglige teams. For de tværfaglige teams er kommet for at blive. Hør Lisbeth Aasgaard Falk fortælle om projektet i denne episode af Forskeren fortæller. Mit navn er Lisbeth Aasgaard Falk. Jeg er 51 år. Jeg er uddannet sygeplejerske tilbage i 1998, og frem til 2010, der har jeg arbejdet inden for det medicinske område på et sygehus. Det har været henholdsvis en medicinsk modtageafdeling og en kardiologisk afdeling. Og jeg har været i stillinger som almindelig sygeplejerske, vil man vel kalde det. Så har jeg været souschef, og så har jeg siddet i 2 forskellige stabsfunktioner. Som koordinerende sygeplejerske og som klinisk udviklingssygeplejerske. Den uddannelse, jeg har med mig, efter jeg er blevet færdig som sygeplejerske, det er, at jeg har en kardiologisk efteruddannelse. Så har jeg nogle sundhedsfaglige diplommoduler og en masteruddannelse fra Aarhus Universitet og en Ph.D. fra samme universitet. Siden 2010, der har jeg været ansat som adjunkt og siden lektor og forsker på Professionshøjskolen Absalon på sygeplejerskeuddannelsen, og det er det, vi i dag kalder Center for Sundhed. Og det, jeg laver til hverdag, det er, at jeg forsker størstedelen af min tid, og så er jeg underviser på sygeplejerskeuddannelsen, og jeg underviser også på vores efter- og videreuddannelse på de sundhedsfaglige diplommoduler. Og det vil sige, at jeg er med til, at jeg underviser sygeplejersker, fysioterapeuter, ergoterapeuter, bioanalytikere, og som noget nyt, så har vi også fået sådan nogle akademiforløb, hvor jeg underviser social- og sundhedsassistenter. Jeg er en gammel underviser, kan man sige, for jeg har været underviser siden 2010, så det vil sige, at jeg har undervist inden for det sygeplejefaglige, sundhedsfaglige, fra de studerende kommer ind på første semester, og til de bliver færdige. Det er mine oplevelser på medicinsk afdeling som koordinerende sygeplejerske, som gjorde, at jeg overhovedet kom i gang med at forske og valgte at tage en Ph.D. Og det er noget med, at jeg oplevede noget, som nogen burde gøre noget ved. Og det handler om indretning af sundhedsvæsenet, det her sundhedsvæsen, som er meget høj grad specialiseret, og den betydning, det har for især de ældre medicinske patienter. Og det er faktisk sådan set baggrunden for jeg tænkte, det her, det er der nogen, der må kigge på. Og så valgte jeg og fik muligheden for at lave den her Ph.D. Og det, der er med den måde, jeg forsker på, det er, at jeg ønsker at udforske noget, som sygeplejersker og andre sundhedsprofessionelle oplever som udfordrende i deres hverdag. Og også at give en stemme til både sygeplejersker og andre sundhedsprofessionelle, men også patienter og pårørende i forhold til, hvordan vi organiserer vores sundhedsvæsen. Og så ønsker jeg med den forskning, jeg laver, at det er noget, der kommer tilbage til praksis, og at de bruger den. Det er ret vigtigt for mig. Og så oplever jeg også, at jeg jo stadig er sygeplejerske, og jeg også gør en forskel. Det er bare en anden måde, end da jeg var på en medicinsk afdeling. Så jeg tænker, at jeg gør en forskel for sygeplejersker og andre sundhedsprofessionelle ved at lave noget forskning, som de kan bruge til noget. Forskning i tværfaglige teams, den er et eksempel på, at jeg forsker i noget, som sundhedsprofessionelle oplever en udfordring i deres hverdag. Og det handler om, at tilbage i 2021, der var jeg tovholder og underviser på et sundhedsfagligt diplommodul for nogle af 80 sygeplejersker, fysioterapeuter, ergoterapeuter. Jeg tror, en enkelt pædagog og lærer var der.
i en kommune. Og modulets fokus, det var tværfaglig koordinering af komplekse forløb i hjemmeplejen. Og det, jeg oplevede der, det var, at de professionelle, de her mange faggrupper, de så rigtig meget potentiale i det at arbejde tværfagligt. Men de havde også nogle bekymringer, og jeg havde sådan nogle, der var sådan nogle fine italesættelser. Og jeg kan nævne 3, som jeg synes er ret interessante. Det var en ergoterapeut, som for eksempel sagde noget i retning af, jeg oplever mig som en god tværfaglig samarbejdspartner, men jeg er i tvivl om, jeg er en god ergoterapeut. Og jeg oplever faktisk, sagde hun også, at jeg er blevet uddannet, eller jeg er dårligere til det, jeg blev uddannet til. Der var også en fysioterapeut, der sagde, jeg oplever, at jeg i dag laver noget andet, end det, jeg er uddannet til. Og til sidst var der også en sygeplejerske, der sagde, altså, hvis alle andre kan overtage alle mine opgaver, hvad så det særlige, jeg kan? Og med det sidste citat, som sygeplejersken her sagde, der handlede det om, at særligt de her sygeplejersker på det her forløb oplevede, at alle de andre faggrupper ligesom fik nogle af de opgaver, som tidligere har udelukkende været sygeplejerskernes. Så den her oplevelse for sygeplejerskerne, men også de andre faggrupper af, at der var en ændring af deres faglighed og fagidentitet. De her italesættelser, de var med til at gøre, at jeg tænkte, der er nogen, der bliver nødt til at se på det her og få udforsket det her, fordi der er noget her, der er noget bekymring, som vi er nødt til at gå ind og se nærmere på. Det er faktisk baggrunden for, at jeg valgte at se på det her. Altså sygeplejerskerne så især, at plejeopgaverne selvfølgelig går til social- og sundhedshjælpere og social- og sundhedsassistenter, men der var også nogle af de mere, avancerede ting, som de tænkte, jamen det må da være sygeplejerske, eller sygeplejefaglige og sygeplejerske opgaver, som assistenterne for eksempel overtog. Så det var sådan en bekymring. Og når jeg også nævner de her italesættelser før, så var det jo bare, det er jo sådan nogle italesættelser, som repræsenterede nogle af de der bekymringer, sådan, der var på de her forløb. Jeg tænkte, jamen det er vigtigt, at der er nogen, der går ind og udforsker, hvordan har den her organisering af tværfaglige teams betydning for sygeplejerskerne og de andre sundhedsprofessionelles faglighed og fagidentitet. Og mit ønske har jo også været være med til at skabe noget viden, som kan gå tilbage til praksis, og som de kan bruge til noget. Altså det har i hvert fald været udgangspunktet. Det her forskningsprojekt er jo gennemført i et tæt samarbejde med min kollega Lisbeth Hostrup på Aarhus Universitet, som har været sparring gennem hele forløbet, og har været en stor del også af arbejdet med analyserne. Forskningsprojektet består af 2 dele. Et litteraturstudie og et feltarbejde. Og hvis jeg skal sige lidt omkring begge, så kan man sige, at første del, litteraturstudiet, det har vi gennemført, eller jeg har gennemført for at afdække, hvad foreligger der af viden om tværfaglige teams, og også særligt, hvad foreligger der af viden om betydningen for de sundhedsprofessionelles faglighed og fagidentitet. Og når jeg så siger de her sundhedsprofessionelle, har vi i projektet valgt, at det er 5 faggrupper. Det er social- og sundhedshjælpere, det er social- og sundhedsassistenter, det er sygeplejersker, det er fysioterapeuter og ergoterapeuter. Og hvis du så spørger mig, hvorfor lige netop de 5 faggrupper, så er det fordi, at det er de 5 faggrupper, vi typisk ser i de tværfaglige teams. Og i det her litteraturstudie, der var vi ude at undersøge, hvad foreligger der af viden internationalt, hvad foreligger der af viden på et nationalt niveau, på et kommunalt niveau, og også inden for de her 5 faggrupper. For eksempel faglige organisationer. Hvad har de været spurgt om, og hvilke undersøgelser har de været med i? Og det interessante, hvis jeg skal fremhæve noget ved vores litteraturstudie, så har jeg 2 pointer. Og den første pointe er, at der foreligger jo faktisk ganske sparsom forskning om det her med organisering i tværfaglige teams. Der foreligger også ganske sparsom forskning omkring Buurtzorg-modellen, den hollandske Buurtzorg-model og den svenske Vestervik-model, som jo er dem, at danske kommuner er inspireret af. Hvis man så tager de her 2 modeller, altså Buurtzorg-modellen og Vestervik-modellen, så kan man sige, at de har fokus på borgeren,
men ikke på de forskellige faggruppers faglighed og fagidentitet. Og det var så også noget andet, da vi udforskede det her, lavede det her litteraturstudie. Vi finder ganske sparsom forskning, som fokuserer på det her med faglighed, altså den her monofaglighed og fagidentitet. Det er svært at opdrive. Den anden pointe i forhold til det her litteraturstudie, eller som vi synes var ret interessant, det er, at faggruppernes stemmer er sparsomt repræsenteret, nogle steder stort set ikke eksisterende i forhold til udvikling af tværfaglige teams. Og her mener jeg især deres oplevelser. Der findes enkelte undersøgelser, som har spurgt ind til social- og sundhedsassistenter, social- og sundhedshjælpere og sygeplejerskers oplevelser, men terapeuterne, fysioterapeuter, ergoterapeuter, deres stemmer er stort set fraværende. Ofte, når de andre 3 faggrupper, social- og sundhedshjælpere, social- og sundhedsassistenter og sygeplejersker har været spurgt eller hørt, så er det jo ofte i fora, hvor at de udtrykker alle de fantastiske ting, der er ved det at indgå i et tværfagligt team og arbejde tværfagligt. Men deres bekymringer eller undren, det kunne vi ikke finde. Og man kan også sige, at litteraturstudiet, som er fase 1, den legitimerede jo ligesom, at vi gik ud i kommunerne og lavede noget feltarbejde. Gik ud og så, jamen, hvordan forholder det sig, når vi går ud og kigger direkte og besøger 3 kommuner. Anden del har så været et feltstudie eller feltarbejde i 3 kommuner. Vi har prøvet at udforske organiseringen, samarbejdsformer, samspil mellem de her faggrupper, og det er de 5 faggrupper, som jeg har nævnt. Og så har vi også set på ledere og planlæggere, og vi har ønsket at også få deres perspektiv på både deres fagfaglighed og deres fagidentitet. Og de 3 kommuner, der er valgt, de er blevet valgt i samarbejde med Fremfærd, Sundhed og Ældre, som har finansieret forskningsprojektet. Fremfærd, Sundhed og Ældre, det er jo det her samarbejde mellem kommunernes landsforening, KL, og de faglige organisationer på det kommunale arbejdsmarked. Og her, i det her projekt, der har det været Dansk Sygeplejeråd, og det har været FOA. Kommunerne er udvalgt ud fra 2 kriterier, kan man sige. Første kriterie, det var lidt, at vi gerne ville have en bredde på det. Så vi har valgt henholdsvis en provinskommune, en oplandskommune og en storbykommune. Og det med at definere kommunerne, det er på baggrund af Danmarks Statistik, som har sådan en inddeling af danske kommuner. Kriterie 2, det har været, at de kommuner, vi valgte, at de skulle også have været i gang med det med at organisere sig i tværfaglige teams i noget tid. Og i projektet, den ene kommune har været i gang i en lang årrække, så det er noget, de har stor erfaring med. Den anden kommune havde fået puljemidler og havde på den baggrund udviklet tværfaglige teams. Og den tredje havde faktisk valgt internt selv at starte op med at lave de her tværfaglige teams. Hvis jeg skal sige lidt omkring selve feltarbejdet, så i de her 3 kommuner, så har det bestået af interview med de her 5 faggrupper, plus selvfølgelig ledere og planlæggere. Så har der været observationer, og observationer, det har været, at jeg har fulgt alle de her 5 faggrupper, mødt ind om morgenen og været med dem på cykel, i bil eller på gåben rundt hos borgerne. Så har jeg selvfølgelig også overværet alle deres tværfaglige fora i løbet af en uge eller 14 dage, for at se, hvad det er for måder, de gør det her tværfaglige samarbejde på. Og til sidst har vi indsamlet dokumenter omkring tværfaglige teams i den enkelte kommune. Hvad har de på skrift om det? De supplerer jo hinanden. Og man kan sige, hvad mener jeg med det? Jamen for eksempel, så kan man sige, at de professionelle, sundhedsprofessionelle, når jeg interviewer dem, de siger jo noget, når jeg spørger dem. Men de siger jo noget, som er vigtigt for dem, men der kan jo være nogle selvfølgeligheder, som de ikke tænker på at få med. Men for eksempel er et fund jo i vores forskning det her med taskestørrelse. Det her med, at de forskellige faggrupper jo alt efter, hvad det er for en uddannelse, de har forskellige tasker. Altså sygeplejerskerne, de har ofte de største tasker sammen med fysioterapeuter og ergoterapeuter. Det giver god mening, fordi de skal have rigtig meget udstyr med. Så har social- og sundhedsassistenterne lidt mindre, fordi de skal have lidt mindre med.
Og social- og sundhedshjælperne, de har to af kommunerne, har de en lille bitte taske til engangshandsker og de her blå overtræksfutter. Og i den sidste kommune, der har de deres private tasker med, fordi de er så ikke blevet tilbudt. Og så kan man sige, jamen er det ikke ligegyldig viden? Men i det øjeblik, man sætter sig sammen i et tværfagligt team, så bliver sådan en forskel jo bare meget tydelig. Og i det øjeblik, at man i et tværfagligt team skal arbejde ligeværdigt, så kan man sige, så kan man jo godt blive opmærksom på, hvorfor er det, at vi lige pludselig ikke har nogen tasker, de andre har. Og et andet eksempel også på det er jo sådan noget med tildeling af tid, som jeg heller ikke vil få de professionelle til at fortælle om, men i flere kommunerne, der er jo opgaveglidning mellem mellem sygeplejersker og social- og sundhedsassistenter. Og så er det også fint, der kommer nogle opgaver fra sygeplejerskerne til social- og sundhedsassistenterne. Men når jeg så går ind og kigger på tid, så har sygeplejerskerne ofte sådan noget tid til dokumentation. Det har social- og sundhedsassistenterne ikke. Og der kan man jo sige, at set fra social- og sundhedsassistenternes perspektiv, så kan det jo godt i citationstegn være lidt unfair, at man får nogle ekstra opgaver, men man får ikke den dokumentationstid. Det synes jeg er et væsentligt perspektiv, og indspark også til arbejdsgiverne, at man er opmærksom på nogle af de ting. Så på den måde kan man sige, at de her forskellige former at opnå viden på, de understøtter jo og supplerer hinanden og sørger for, at vi får sådan et mere, fyldestgørende billede, når vi udforsker. Jeg tænker, at min forskning har betydning på flere niveauer. Den har betydning for de 5 faggrupper, i det den jo kan bidrage med deres stemme i forhold til udviklingen af tværfaglige teams. Det var jo det, vores litteraturstudie viste, at der var sparsom viden om deres stemme, og også deres bekymring og deres undring. De vigtigste fund i vores forskning, det har vi valgt at udarbejde som en model. Det er en model med 8 temaer eller opmærksomhedspunkter. Og vi siger, at de her 8 opmærksomhedspunkter, de er centrale for kommunerne og de tværfaglige teams at forholde sig til i den der videreudvikling af de tværfaglige teams. De 8 punkter, den første er helhed og kontinuitet. Så er der flere lovgivninger i et team. Så er der tværfaglighed, faglighed, ledelse, teknologier, planlæggere og tid og rum. Og jeg vil dykke ned i tværfaglighed, faglighed og tid og rum. Tværfaglighed er det ene af opmærksomhedspunkterne, som jeg vil tale om. Tværfaglighed er jo afsættet for de tværfaglige teams, og det vi ser, når vi går ud og udforsker i 3 kommuner, det er, at det er meningsgivende for både ledere og medarbejdere, altså de 5 faggrupper. De oplever alle at få noget ud af det. Sygeplejerskerne og fysioterapeuter og ergoterapeuter, de oplever, eller de giver sparring og oplæring til social- og sundhedsassistenterne og til social- og sundhedshjælperne. Terapeuterne oplever, at rehabiliterings-genoptræningsforløbene bliver mere vellykket i det øjeblik, man har det tætte samarbejde, især med social- og sundhedshjælperne. Sygeplejerskerne oplever ligeledes, at plejeforløbene bliver mere vellykket, fordi at man har social- og sundhedsassistenter og social- og sundhedshjælpere, som lidt er deres øjne ude hos borgerne. Det har også betydning i forhold til tidlig opsporing. Sygeplejerskerne siger, at de når ikke ud til de her borgere, og så er det virkelig godt, at der er nogen, som er opmærksom og sådan opsporer før skaden er sket, så man ligesom kan gå ind og iværksætte noget. Forskellige tiltag. Så er det også vigtigt i forhold til tværfaglighed at sige, at det har karakter af tværfaglighed. I projektet, der skelner vi jo mellem fagfaglighed, tværfaglighed og fællesfaglighed. Altså med fagfaglighed, eller man kan også kalde det monofaglighed, det er en organisationsform, hvor at man kan sige, at alle faggrupperne, altså hvor borgeren er godt nok i midten, men hver af faggrupperne byder ind med deres faglighed i forhold til borgerforløbet. De sætter selv deres mål i forhold til pleje- eller genoptræningsforløbet, men de er ikke fælles.
ved den tværfaglige måde at organisere sig på, der kan man sige, at faggrupperne bliver enige om at sætte fælles mål for et plejeforløb, og så byder de ind med det, de nu kan inden for hver deres faglighed. De glider måske en smule ind over hinanden. Det vil sige, at sygeplejersken, når hun alligevel er ude og har et sårskift, at hun så måske stiller frokosten frem til borgeren, så der ikke lige pludselig også er en social- og sundhedshjælper, der skal køre forbi. Den sidste form, det er jo den her fællesfaglighed, og det er, hvor faggrupperne også sætter mål, men de overlapper hinanden, og faggrænserne fuldstændig udviskes, sådan som man faktisk danner en ny fællesfaglighed. Det ser jeg ikke derude. Jeg ser ikke, at faggruppernes faggrænser er udvisket. Det er jo den bekymring, man har, men det er ikke det, at jeg ser. En sidste ting i forhold til det tværfaglige, det er også her, at det for det første, det kræver jo kendskab til hinandens fagfaglighed eller monofaglighed at kunne samarbejde, og det kræver tid og rum. Det er der begrænset af, når jeg er ude at se. Og det er noget, man kan sige, hvis man vil lykkes med det her med tværfaglighed, så er man simpelthen også nødt til at se på, hvordan skabes der tid og rum. Det nytter jo ikke noget, at man bare sætter faggrupperne sammen i et rum, og så arbejder de tværfagligt. Det kommer ikke til at ske. Og så er det også noget med at tænke det ind som en kultur, fordi i den ene kommune, jeg var ude, der startede man ud med at give tid og rum til at arbejde, altså lære hinanden at kende. Men der kommer jo hele tiden nye medarbejdere, som også skal ind og vide, hvad kan de andre faggrupper. Så det er noget, man må tænke ind på en eller anden måde kontinuerligt. Det næste opmærksomhedspunkt, jeg vil fremhæve, det er fagligheden. Og fagligheden, det handler om, at det er både for ledere og medarbejdere, alle 5 faggrupper, det er det selvfølgelige, naturlige afsæt for overhovedet at kunne arbejde tværfagligt. Det er forudsætningen. Og det, der man oplever, når vi er ude at se, det er jo, at alle medarbejderne, ikke kun nogen, men alle medarbejdere, alle faggrupper har behov for udviklingen af deres faglighed og deres egen monofaglighed. Og det er jo fordi, at man, i det øjeblik, man kommer i de tværfaglige teams, så sker der noget opgaveglidning, men man har også behov for eksempel udvikling af ens faglighed i forhold til at kunne arbejde tværfagligt. Så kan man sige, at set fra et ledelsesperspektiv, så ser man faktisk også det her med udvikling af de enkeltes faglighed som en del af fastholdelse og rekruttering. Lederne ser det som et element i at kunne fastholde og rekruttere, at man nu kan tilbyde medarbejderne, de kan komme ud i tværfaglige teams, hvor de også kan få udviklet den fagfaglighed, de har med sig. Det vi også ser, det er, at alle faggrupper, ikke kun nogen, men alle har brug for deres monofaglighed og at være sammen med nogen af egen slags. En VIVE-rapport fra 22 viste, at det var sygeplejerskerne ville deres monofaglighed og ikke så meget de tværfaglige teams. Det ser vi ikke. Vi ser, at alle 5 faggrupper har behov for deres monofaglighed og være sammen med nogen af egen slags. Det, der er med sygeplejerskerne, det er jo, at de typisk er alene i de tværfaglige teams. De er den eneste af deres slags i en dagvagt, og når vi er ude i en provinskommune, kan de også være det eneste tværfaglige teams, der møder ind på det her pågældende sted, og det vil sige, at de kan være helt alene. Fysioterapeuter og ergoterapeuter har det på samme måde. De er oftest alene, den eneste af deres slags i et team, og det vil sige, at de har ikke nogen at spare med. Men social- og sundhedshjælpere og social- og sundhedsassistenter jo ofte er flere af deres slags, og det vil sige, at de har mulighed for både at spare tværfagligt, men også at spare monofagligt med nogen af egen slags. Det sidste, jeg vil fremhæve i forhold til faglighed, det er specialister, fordi udover at man har de tværfaglige teams, så er der jo stadig behov for fagfaglige specialister i forhold til de tværfaglige teams. Og hvad mener jeg med det? Jamen specialister, det er jo nogen, der er specialiseret i sårpleje, palliation, forflytning. Og de specialister, kan man sige, der er der ret stor forskel på tværs af kommunerne i forhold til adgangen. Og der er også nogle ting, man skal forholde sig til i de enkelte kommuner, fordi for eksempel i den storbykommune, jeg havde været ude i, der er det tydeligt, at der har man alle specialisterne i samme hus som de tværfaglige teams, og man kan lige suse forbi, når man kommer ind om eftermiddagen,
og konsultere en af de specialister, man har behov for at spare med. Mens når vi er ude i en provinskommune, så er specialisterne jo ikke lige til stede på det samme lokation. Det vil sige, at det er nogen, man inviterer med til et tværfagligt teamforum, eller også så skriver man til dem og håber på, at de svarer tilbage. Så det er det her med, at der er stor forskel på, hvordan man så kan bruge de her fagfaglige specialister. Det sidste punkt, jeg vil fremhæve af opmærksomhedspunkterne, det er det sidste, og det handler om tid og rum. Man kan sige, at det der jo er, og jeg har været inde på det, men det kræver jo tid og rum at have det der tværfaglige samarbejde i de tværfaglige teams. Det er, at medarbejderne, og det er alle faggrupperne, de indretter sig med den afsatte tid til arbejdsopgaverne og til det tværfaglige samarbejde. Men de kompenserer også for uhensigtsmæssigheder. Og det handler altså om, at for eksempel i den ene kommune, der er det 8 minutter om morgenen og 8 minutter til frokost til at have tværfagligt samarbejde. Det er ikke meget, men så kompenserer man i form af, at social- og sundhedshjælperne mødes med fysioterapeuter og ergoterapeuter i deres frokostpause, og vupti, så har man ud over de 8 minutter, så også lige 29 minutter ud over til at kunne have det tværfaglige samarbejde. Og i det hele taget, så ser vi på tværs af kommunerne, at frokostpausen, det er sådan en buffer i forhold til tværfaglig, monofaglig sparring, pårørende samtaler, dokumentation, alle de her ting, som man ikke kan nå i en helt almindelig hverdag. Og det viser jo også, set fra mit perspektiv, en stor ansvarlighed blandt de her faggrupper og medarbejdere, som jo er vigtigt i hvert fald at huske på. I forhold til tid og rum, der er det også tydeligt i forhold til rum, at man i kommunerne ønsker at nedtone den der monofaglighed, og det er i forhold til, hvordan man omtaler rum. I den ene kommune havde man jo det uofficielle terapeutkontor, og det hed nemlig lige netop den betegnelse, fordi det var uofficielt, og fordi at ønsket var, at man fra ledelsesniveauet ikke ønskede, at nogen faggrupper havde egne rum. I den anden kommune havde man et rum, hvor der uden på døren stod et dokumentationsrum, men alle kaldte det sygeplejerskernes kontor, og det var også tydeligt, når man kom ind i rummet, at det var sygeplejerskernes kontor. Der her var både deres jakker og tasker og ferieplaner og liste over borgere, der får palliativ pleje. Den der omtale kan være en måde for kommunerne at nedtone det monofaglige. Der er selvfølgelig også udfordringer med det monofaglige, forstået på den her måde, at hvis mange af faggrupperne har monofaglige rum, så som min hjælper sagde til mig, social- og sundhedshjælper sagde, omkring de her fysioterapeuter og ergoterapeuter, der havde det uofficielle kontor. Jeg ved ikke helt, hvad de laver, men de sidder der for sig selv. På den anden side ser man for medarbejdernes perspektiv, så er det jo særligt sygeplejerskerne, det er fysioterapeuter og ergoterapeuter, som efterspørger monofaglige rum. Det gør de af 2 grunde, som vi, når vi er ude at undersøge det, ser. Og den første er, at de har behov for et sted at sidde i fred og ro til at dokumentere og ringe til forskellige. Og 2, de har behov for et sted at kunne spare monofagligt med nogen af egen slags, fordi de sidder alene i de tværfaglige teams. Det startede med, at der var nogen på et sundhedsfagligt diplommodul, som havde nogle bekymringer, nogle undringer tilbage i 2020 og 2021. Og nu er jeg så tilbage til, at der er nogle kommuner, hvor man kan give den viden tilbage, som man nu har, efter man har lavet forskning. Og så på en eller anden måde, som forsker, så oplever man, så er man på en eller anden måde med til at gøre en forskel for andre sundhedsprofessionelle som en selv. Og jeg bliver jo virkelig glad, kan man sige, når jeg hører, at kommunerne i praksis bruger de her 8 opmærksomhedspunkter som pejlemærker i deres udvikling af tværfaglige teams. Du har lyttet til Forskeren fortæller. En podcast fra
Fagbladet Sygeplejersken. Episoden er tilrettelagt og interviewet af journalist Christina Sommer. Mathias Nygaard Justesen har lavet grafik og finpudset lyd, og Lone Schaumann er redaktør. På din foretrukne podcast-app kan du gå i episodebeskrivelsen og finde links til tidligere og nye udgivelser om forskningen. Vi håber, vi lyttes ved en anden gang.